Få indbydende snacks og desserter på ingen tid med de nye snackforme. Snackformene fungerer både som udstikker og form til at opnå den perfekt samlede pirog, linse eller dumpling. Lav appetitvækkende pirogger med frisk ostefyld, asparges og rejer. Fjern overskydende dej, pensel med æg og bag i godt 20 minutter. En festlig forret eller som lidt luksus i madpakken. Forkæl familien med små lækre calzone-pizzaer. Snackformen klemmer kanten sammen med det rigtige riflede look. Comfort food for hele familien. Med snackformen får du himmelske små hapser til enhver lejlighed. Prøv dampede dumplings, kendt fra det asiatiske køkken. Udstik den særlige dej. Fyld op med den krydrede fars. Fold og fjern dejstriblen. Så er dine dumplings klar til den særlige steamer, hvor de dampes under låg i 10 minutter. De overældes med tamarind eller sojasauce. Med snackformene kan du kreere et overflødighedshorn af fyldte desserter. Server med frisk frugt og flødeskum. Fuldend festmåltidet med lune linser af mørdej og kagecreme. Snackforme fås i sæt med tre størrelser til et hvert behov.